Hej og velkommen tilbage til anmeldelser af YouTuber. Og ja, der er ikke webcam på, fordi jeg er en lille smule syg, så jeg ser ikke specielt godt ud lige nu. Men i dag har vi en enkelt YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, så er det er bare min mening. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare, hvad jeg synes om YouTuberen. Og der vil være en link til ham nede i beskrivelsen, hvor I kan finde ham, og hvordan I kan deltage. Og jeg vil blive super, super glad for, hvis I gav videoen en like og en subscribe. Det vil jeg blive super, super glad for. Så lad os komme i gang. Og i dag har vi så Det er lidt svært at udtale, det synes jeg. Jeg ved ikke engang, hvad det der skal stå, for at være helt ærlig. Men lad os prøve at snakke om banneren først. Banneren, den synes jeg faktisk er god, men det er en meget, meget dårlig kvalitet, fordi man kan se på farverne, og det er ikke særlig friske i det. Sådan, hey, subscriber, jeg kan godt se, hvad der står, men det ser ud som om, at det er en meget, meget lav kvalitetsbillede. Så det hele, det ser rigtig, rigtig dårligt ud. Jeg kan godt lide banneren, men jeg ville bare gerne have haft ønsket, at det var en mere høj kvalitet i den. Men ellers er den fin. Og så har vi jo selvfølgelig din profilbillede lige her, som jeg også kan lide, fordi det er noget andet for det her, og det er Minecraft. Og der er Minecraft over det hele, og så ser man så dine videoer hernede, som der er Minecraft. Perfekt, og det er okay billeder, som du har brugt. Jeg ved ikke lige, hvordan du har lavet det. Jeg tror faktisk, det er, hvad hedder det? Jeg kan ikke engang huske det program, men der er et program, hvor man kan bruge sin Minecraft skin, og så kan man prøve på. Det ville have været dejligt, hvis der var en eller anden skrift på nogle af dem. Men jeg synes, vi lige skal tjekke nogle af hans video ud, før jeg kommer til at udtale med, hvad jeg synes om det. Så her er der to af dem. Hej, og velkommen til den her video. I dag, der sidder jeg inde på Danish Lifestyle SMP. Sådan nok off version af Life Wars. Derover har vi min mate Johannes her i baggrunden. Ja. Og så har jeg glemt at record en fight. Men, åh ja, jeg har stakket det op. Ja. Men ellers det. Håber I nyder videoen, og... Jeg synes, at din YouTube-kanal er rigtig, rigtig god. Du starter op med videoen med en god kvalitet, billedkvalitet, man kan se, hvad der sker og sådan noget. Og så begynder du at snakke, og man kan høre tydeligt, hvad du siger. Du laver nogle fede introer til dine videoer, hvor du snakker ud til fans. Det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Du lyder også meget underholdende, og du ved, hvad du skal sige og gøre osv. osv. Jeg synes, du gør det sindssygt godt. Og jeg håber på, at du kommer til at fortsætte med det her. Der er faktisk, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal sige af negative ting om din YouTube-kanal, fordi der er sådan set ikke noget negativt at sige, udover at du er stoppet. Du laver ikke flere videoer på din YouTube-kanal. Det er en hel måned siden, at du lavede videoer. Lad os lige kigge. 10. september. Det er altså lang tid siden, at du har lavet en video. Jeg håber virkelig på, at du kommer tilbage igen og fortsætter. Fordi du gør det faktisk rigtig, rigtig godt på din kanal. Der er selvfølgelig ikke så mange videoer, som jeg har kunne kigge på. Det er Minecraft. Jeg ved ikke engang, om det bare er, at du har optaget en lille smule på den samme dag, og så har du lagt den op senere. Det er en lille smule svært, men lige meget. Jeg synes stadig, at du gør det rigtig, rigtig godt med din YouTube-kanal. Og som sagt, så håber jeg på, at du kommer tilbage igen. Så det var faktisk ikke så meget at sige om din YouTube-kanal. Så ja, det var en kort anmeldelse af YouTuber. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg vil lave en til på onsdag, så jeg kan få fjernet delen mange af de her videoer, fordi jeg kan se, at der er rigtig, rigtig mange, der har deltaget. Og det er selvfølgelig super, super taknemmelig for. Tak for det. Og
Er der mere at sige? Nej, det er der ikke. Nu vil jeg ligge her og fortsætte med at være syg. det er ikke så slemt. Det er ikke så slemt. Bare roligt. Så tak fordi I så meget. Husk at like, subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi snakkes ved til næste gang. Så farvel.